We are up in the jungle at St. Croix in the Caribbean. So what you're going to watch now and listen to is my first concert ever for land tortoises. It's a little too close. Best audience I ever had. The absolute best. You guys are great, great listeners.
My name is Lorne Smith, Pomo from Pomo tribe, from Cheshire Reservation, California. I was ready to open my own practice as a sound healer. That is, I was almost ready. I had studied with wise and experienced teachers all over the United States for several years, but I still felt I needed something to start on my own. I needed an initiation, a blessing. I decided to go out to see Lauren, Native American medicine man of the Pomo people in California. He is also a song doctor who has learned healing songs from his ancestors. It was from two elders who were alive here that worked with the healers before my time. So they were my teachers here, you know, and they both passed on. But the healers that I'm talking about died before I never did work with them. I worked with these two elders that were working with them closely for years, I guess. So I learned things from them. And they were a father and a son, and you know, and so I was working with them, and they thought I'd make a good healer, so I had to learn that. And they said, you don't have to learn the language because you speak it so well, you know, so that was easy. So I had to learn their songs first, and when I say songs, it's more like healing songs, you know. So I learned those songs and kept on traveling around, you know. By that time, I started to decide to go by myself, and where I didn't have to tell them where I'm going. And the first thing that happened to me was, like, I felt I'd done this so many times before. And I was feeling somebody around me, more of somebody like healer or medicine person. And I'd look around to see if I could see anybody. I didn't, but I felt somebody's presence around, and they were the medicine lady that before my time, you know. Like, you know, I'd feel your energy, you're sitting right there. And I could see you, but I didn't see them, you know. So that's how it got started for me. And do you have a song in your own language that would be good right now? It's a song where somebody that was a healer before our time, even from different tribe, would point finger at you saying that you're going to help somebody in different state. It's called Dukiladu. Dukiladu is like pointing finger at you and saying you're going to help these people when you travel, you know. So this one came from Colorado and between Colorado and Santa Fe, New Mexico. And tell the thing a little bit about and this one was from an Indian guy sitting on a horse in broad daylight, you know. And he is from a different tribe, and
I didn't know how to do it the first time because I was getting emotional, you know, because a lot of things happen for a reason, and these people live long before my time from different tribes. So it just kind of appeared to me, and then the song came too. Mm-hmm. So like a finger pointing, it's like Duke Ladu. So I was singing a little bit about it. Duke Ladu, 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 Duke Ladu. In Santa Fe, New Mexico, I rented a red Chevrolet with a good-sized trunk for my quartz crystal bowls, my drum, my rattle, my Tibetan tengshos, and my violin. In December, I embarked on the 3-day drive out to the Pacific coast north of San Francisco. It was a part of my sound quest that I was traveling alone. I was going to study with Lauren for a week. Driving through the Mojave Desert was an adventure in itself. Suddenly, I saw a mountain lying like a face. An eye was observing me. It was a huge face growing out of the earth. The mountains felt like standing waves watching over me. I arrived at Highway 1 by Jenner just as the sun was diving down in the Pacific Ocean. The enormous body of water was calm, and the horizon looked like it was colored by a rainbow that had laid down to rest. See, I can see how we're going to use it for that song. Are you ready? I'm not. This one came from the ocean when the waves hit the rock. Are you ready? Okay. Hey, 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 Nalu, Nalu.
It was almost dark when I arrived at the Timber Cove Sanctuary where I was going to stay. It turned out to be a piece of paradise on earth. Every morning I would wake up in my king-size bed where I slept like a queen, listening to the sound of the ocean. I would have orange juice, a coffee latte, a bagel with cream cheese and some fresh blueberries. I enjoyed this breakfast by the panorama windows overlooking the Pacific Ocean. Every day, every single moment was such a gift. Return to beauty, the Hopi Indians' word for healing, made complete sense here. Then I would drive for a good half hour up along the coast on Highway 1. By the old general store, I would turn east to drive through a redwood fern forest up the mountain to Kashaya. Here, I would spend the day with Lauren in his ceremonial roundhouse. And what you're standing inside here is a dream that I had for 4 years without telling anybody in the tribe. And the roundhouse. Yeah, 4 years I dreamed about it. And when you see the roundhouse the way it is, it was probably about 2 feet off the ground when I used to see it, you know. And it was all white. It wasn't the color you see it. Finally, after 4 years, a voice said, "Are you going to build this ceremony house?" And, you know, like speaking in Pomo, I said, I'll do that. And so I got all the people together who were all elders, you know. I said, "I had a dream for 4 years." I said, I see this ceremony house. I said, "I don't know anything about building one, but all we did was dance outside in a brush house, we call brush house." And I said, "We need a ceremony house." And I asked them, "Do you want ceremony house?" And they all cried. And that's how this happened, you know. But it, about 2 years of this, where we're standing, this part of the ceiling, you know, like the roof, didn't happen for about 2 more years. The other side went up pretty fast, but this side was open for 2 years. And I said, "I don't know if I'm doing right or what," you know, talking to myself, you know. Then after 2 more years passed, then people came again, put it together like you see it. Lauren teaches me the ancient Pomo songs he has learned from his ancestors. He teaches me about the healing qualities of plants and herbs from the Californian woods that he knows like the back of his hand. He teaches me how to see energies with my hands, the ancient art of Weya. His warm hands heal the broken energy streams of the body so the blood is running like it is supposed to do. He looks at me with his small, gentle, racing eyes and says that there is a blockage between my solar plexus and the lungs that is stopping the stream. He heals the blockage and connects the energy streams again. We go down to the river, and he shows me the sacred places of his ancestors, the Pomo natives who were here long before the white people. It is a cool December afternoon. Suddenly, he walks right out into the water with his shoes on. In the growing dusk, I see him dancing out in the river, singing his Weya songs for cleansing and powering up from the water. The moment is holy, opening my heart. Dukilaru.
Every day, Lauren and I sit in his ceremonial roundhouse around the open fire pit. There is an opening in the roof where the smoke leaves, heading out for the clear blue sky and the primordial redwood trees. We eat our lunch by the fire. I bring his favorite smoked salmon, cheddar cheese, some good bread, fruit, and water. I feel like I'm coming home, in a Native American village named Kashaya that you can't even find on the California map. My voice got a lot to do with healing work too. Then you talked about that first you worked with energy in your hands, and mm-hmm. then you could see mm-hmm. some things. Yeah, then I could see after a while. But could you see? What did you see? Most of the time I see blockages in your body, or if there's no energy going to your brain, or if you had a heart murmur, I could see the energy in different colors that's causing you to breathe not normal. And that's when I'm really not too tired. But most of the time I'll use songs and help people that way. Sometimes I wouldn't even touch you. And you kind of look at patients that come to you, people that come to you, and see if they're afraid of you. So when I see that, I just sing over them. I won't touch them, you know. And they like that. The last day I'm studying with Lauren, he walks over to the wall of the roundhouse. A row of 7 abalone shells is hanging there, their ear-shaped shells lined with mother of pearl that reflects the roundhouse fire and makes them the perfect image of walking in beauty. Lauren takes one of the big abalone shells down from the wall and gives it to me. "This is why you have come," he says, putting some white sage down in the shell. "Don't burn anything in this shell, but let it be your medicine bowl. You can write Kashaya on it," he says, "and it will always connect you with the Pacific Ocean, this roundhouse, and me." He tells me more about other plants and herbs I can put in the abalone shell and how to use it as my medicine bowl. And then he says, "You have to walk the abalone shell back into the house. Don't drive it, but walk it the last part of the way." Little did I know that Lauren's request about walking the abalone shell home would be the biggest challenge of my sound quest. I drove through San Joaquin Valley in dense fog and heavy rain. I crossed the Mojave Desert in a sandstorm where I could hardly stand upright when I had to get out of the car. When I approached Flagstaff, Arizona, the temperatures were dropping dramatically. By the time I got there, I was walking on ice into my motel room. It turned out that the first snowstorm of the winter was right on my tail. I got up early the next morning to hit Santa Fe before the snowstorm did. When I got off the highway and onto the gravel trail leading up to the house, the snow was falling heavily. But I had a promise to keep. I got out of the car, the abalone shell in my hand. The snow was up to my knees and I had no boots with me. When I drove out to California, the weather was so mild and sunny that I forgot everything about boots. It seemed like my return with the abalone shell had brought me in contact with all the higher powers. I made it to the house with the abalone shell in my hand.
Crossing the threshold, I felt my blood running like it is supposed to do, streaming like the river of life, like the ocean. Hej, her er jeg. Er der nogen? Nå. Hej.
Du ved godt, du ikke må forstyrre, når far ser fjernsyn. Det er en meget vigtig udsendelse. Gå ned til mor i kælderen. Luk døren, knægt, og det er udefra. Ikke nu! Du ved godt, du ikke må forstyrre, når far ser fjernsyn. Det er en meget vigtig udsendelse. Gå ned til mor i kælderen. Luk døren, knægt, og det er udefra. Ikke nu! Dette er den forunderlige historie om drengen Tavs og hans rejse. Tavs boede med sin familie i et stort hus ved siden af lufthavnens startbane. Det hele startede en dag, hvor Tavs fik frygtelig ondt i ørerne. Det var som om alle lyde i hele verden havde rottet sig sammen mod ham. Tavs gik fra værelse til værelse i huset og spurgte sine søskende, om de havde set deres mor og far. Men de hørte ikke, hvad han sagde. Tavs kom i tanke om, at det var tid for fjernsyn for dig. Han gik ind i stuen, hvor hans far sad med høretelefoner på og så fjernsyn. Tavs prikkede ham på skulderen. Tavs far trak hovedtelefonerne godt ned om ørerne, og Tavs gik ned i kælderen. Han håbede, at hans mor kunne hjælpe ham med ørepinen. Han åbnede døren til øvelokalet i kælderen. Tavs gik ind på sit værelse og proppede 2 stykker vat i ørerne. Så gik han i seng.
Han vågnede først op igen midt om natten. Der var stille omkring ham, både i huset og i lufthavnen. Ikke en lyd hørtes noget sted. Det lød cirka sådan her. Han besluttede sig til at se efter, hvor stilheden kom fra. Han stod op og tog tøj på og kunne mærke, at det ikke længere gjorde ondt i ørerne. Han listede ud i køkkenet og smurte sig en madpakke og gik så ud i natten. Han klatrede over hegnet til startbanen og stod og kiggede op på stjernerne. Pludselig åbnede en af hangarportene sig, og et lille propelfly trillede ud. Bag ved flyet løb tre højst ejendommelige personer, der alle bar på store instrumentkasser. De var åbenbart musikere. Propelflyet stansede lige foran Tavs, og han kunne høre de tre musikere snakke ophidset sammen. Manden, der talte, gik med en cellokasse under armen. Han snublede over en mindre kasse, som klarinettisten havde stillet fra sig. Men så fik pianisten øje på Tavs. De tre musikere gav Tavs alle deres instrumentkasser og satte sig ind i flyet. Tavs vidste ikke, hvad han skulle gøre. Piloten steg ud af flyet. Det var en ganske ung kvinde. Men det vidste Tavs ikke. Det endte med, at han og piloten læssede alle instrumentkasserne ind i flyet, så musikerne måtte sidde med benene lige i vejret. Inden Tavs nåede at hoppe ud af flyet, trillede det ud af startbanen, og kort efter var de i luften. Der var ikke nogen sædeplads til Tavs, så han måtte sidde på gulvet. Han var lidt bekymret over situationen. Piloten fik manøvreret flyet ned. Det slog fire kolbøtter under landingen, men endte helt... Tavs lå i bunden med instrumentkasserne over sig. Da han endelig fik gjort sig fri og kravlede ud, var musikerne løbet af sted for at finde koncertsalen. Piloten var gået ud for at finde benzin. Tavs så sig omkring. Det var blevet morgen, og han stod på en hvid mark, der var dækket af sorte, blanke flyler, der klimbrede lysteligt til hinanden. Tavs syntes, at flylerne lignede sorte og hvide hunde, der løb omkring. Flylet trillede forbi Tavs og klaprede med låget til hilsen. Tavs gik hen til et babyflyl for at spørge om vej. I det samme begyndte det at regne. Alle flylerne smækkede omgående lågene i. Kun Tavs nye ven beholdt sit låg op og spillede duet med regnen. Tavs søgte ly under babyflylet. Hernede hørtes lyden meget stærkt. Men pludselig gik det galt. Der sprang en streng, og det lille fly lukkede forsigtigt sit låg og stod og ømmede sig. Da regnen holdt op, åbnede flylerne glade deres låg igen og begyndte at trille afsted. Flylerne kørte afsted, og Tavs kørte med. For enden af marken var en vej, hvor der stod en grænsepost. Det var grænsen til klarinetternes land. Tavs hoppede ned fra babyflyet og vinkede farvel. Flylerne hilste alle på klarinetterne ved grænsen. Ud fra det lille hus ved grænsen myldrede de tre musikere og løb ind i klarinetternes land. Cellisten råbte til Tavs. Tavs løb efter musikerne.
Det var lidt rart at se andre mennesker. Da han trådte over grænsen, opdagede han, at landskabet havde skiftet farve. Det var ikke længere sort og hvidt. Det vil sige, jorden var sort, men træerne, blomsterne og husene skinnede alle som guld. Bladene på guldtræerne lavede lyde, når det blæste på dem. Heldigvis havde Tavs sine solbriller i jakkelommen, for guldet skinnede voldsomt i solen. På gaderne var der tegnet store hænkeruder, hvor landets indbyggere hoppede fra rude til rude, når de skulle frem. Tavs var så optaget af at kigge på de hoppende klarinetter, at han kom til at træde på stregen mellem 6 og 7. Tavs trådte hen i paradis og stod der lidt slukøret. Ja, ja. Tavs trådte hen i paradis og stod der lidt slukøret, uden at vide, hvordan han skulle komme videre. Men hurtigt samledes en masse klarinetter omkring ham og begyndte at danse i ring. Først syntes Tavs, det var sjovt, men klarinetterne dansede vildere og vildere og trængte sig tættere ind på ham, og til sidst kunne han knap få vejret, så den asede og masede klarinetterne i deres dans. Men klarinetterne pressede sig så tæt sammen, at Tavs blev løftet op i luften, og de bar ham hen mod en stor mur af guld. Klarinetterne satte Tavs på jorden og klatrede op på hinanden. Det skulle være satte i stedet for jorden. Klarinetterne satte Tavs på jorden og klatrede op på hinanden. Nogle lagde sig på tværs, andre stod op, så de tilsammen dannede en stige, der stod op ad muren. Tavs fulgte de stigende toner og klatrede op ad stigen. Herfra kunne han se ned i sjælordernes land. På den anden side af muren stod en stige af træ. Tavs kravlede forundret over på den. For foden af stigen stod de tre musikere og kiggede på et landkort. De tre musikere trådte et skridt i hver sin retning. Men cellisten havde ikke set en kattekilling, der gemte sig bag hans fod. Killingen skreg, løb op ad stigen og hoppede op i favnen på Tavs. Tavs kom killingen i lommen, for han skulle bruge begge hænder til at kravle ned. Da Tavs var nået ned, var musikerne forsvundet igen. Mens de skændtes... Nej, det er lige... Da Tavs var nået ned, var musikerne forsvundet igen, mens de skændtes om, hvilken vej der førte til koncertsalen. Men de var væk. Tavs gik gennem landet, der var helt brunt og rødt. Han kom gennem et fyrretræ. Men de var væk. Tavs gik gennem landet, der var helt brunt og rødt. Han kom gennem en fyrretræsskov og nærmede sig havet. Da han kom ud af skoven, kunne han se en masse sjælåer, der så ud til at ligge på stranden og tage solbad. Tavs gik ned til dem. Sjælåerne løftede deres hoveder og flyttede sig ca. 20 cm. Hvor deres hoveder havde ligget, var der snegleformede aftryk i sand. Ud fra skoven kom en shetlandspony løbende og fyldte de fordybninger, sjælehovederne havde lavet, med gips. Det ville hesten gerne. Tavs gav den sin madpakke, og hesten løb afsted, mens den gumlede på maden. Men hesten kunne ikke høre ham, den var allerede inde i skoven. Tavs satte sig mellem sjælordene og så på, at gipsen i de snegleformede aftryk størknede. Sjælordene lå og snakkede med hinanden. Tavs mærkede en kold og våd fornemmelse på sit knæ. Da han kiggede, så han, det var en hel procession af røde skovsnegle, der var på vej til stranden. Tavs følte sig meget langt hjemmefra. Han blev glad, da han så pianisten komme løbende hen ad stranden.
men pianisten hørte ikke efter. Hun trak Tavs hen for enden af stranden, hvor der lå et stort koncerthus. Før Tavs vidste af det, stod han på podiet i en fyldt koncertsal med en dirigentstok i hånden. I salen sad klarinetterne to og to på stolene, flylerne sad på gulvet, og celloerne lænede sig mageligt tilbage i sæderne. Til sidst måtte Tavs slå dirigentstokken hårdt mod nådestativet. Så begyndte Tavs at dirigere de tre musikere. Piloten havde i mellemtiden fyldt benzin på, og efter koncerten fløj Tavs hjem sammen med musikerne. Der var ingen, der havde lagt mærke til, at han var væk. Han gik bare op i seng, helt fyldt af stilhed og musik. Og ud af hans lomme kravlede den sødeste, blødeste kattekilling, der siden den dag altid kunne få ham til at glemme selv den værste ørepine. Dette er den forunderlige historie om drengen Tavs og hans rejse. Tavs boede med sin familie i et stort hus ved siden af lufthavnens startbane. Det hele startede en dag, hvor Tavs fik frygtelig ondt i ørerne. Det var som om alle lyde i hele verden havde rottet sig sammen mod ham. Tavs gik fra værelse til værelse i huset og spurgte sine søskende, om de havde set deres mor og far. Men de hørte ikke, hvad han sagde. Tavs kom i tanke om, at det var tid for fjernsyn for dig. Han gik ind i stuen, hvor hans far sad med høretelefoner på og så fjernsyn. Tavs prikkede ham på skulderen. Tavs far trak hovedtelefonerne godt ned om ørerne, og Tavs gik ned i kælderen. Han håbede, at hans mor kunne hjælpe ham med ørepinen. Han åbnede døren til øvelokalet i kælderen. Tavs gik ind på sit værelse og proppede to stykker vat i ørerne. Så gik han i seng. Han vågnede først op igen midt om natten. Der var stille omkring ham, både i huset og i lufthavnen. Ikke en lyd hørtes noget sted. Det lød cirka sådan her. Han besluttede sig til at se efter, hvor stilheden kom fra. Han stod op og tog tøj på, og kunne mærke, at det ikke længere gjorde ondt i ørerne. Han listede ud i køkkenet og smurte sig en madpakke, og gik så ud i natten. Han klatrede over hegnet til startbanen, og stod og kiggede op på stjernerne. Pludselig åbnede en af hangarportene sig, og et lille propelfly trillede ud. Bag ved flyet løb tre højst ejendommelige personer, der alle bar på store instrumentkasser. De var åbenbart musikere. Propelflyet stansede lige foran Tavs, og han kunne høre de tre musikere snakke ophidset sammen. Manden, der talte, gik med en cellokasse under armen. Han snublede over en mindre kasse, som klarinettisten havde stillet fra sig. Men så fik pianisten øje på Tavs. De tre musikere gav Tavs alle deres instrumentkasser og satte sig ind i flyet. Tavs vidste ikke, hvad han skulle gøre. Piloten steg ud af flyet. Det var en ganske ung kvinde. Men det vidste Tavs ikke. Det endte med, at han og piloten læssede alle instrumentkasserne ind i flyet, så musikerne måtte sidde med benene lige i vejret. Inden Tavs nåede at hoppe ud af flyet, trillede det ud af startbanen, og kort efter var de i luften. Der var ikke nogen sædeplads til Tavs, så han måtte sidde på gulvet. Han var lidt bekymret over situationen. Piloten fik manøvreret flyet ned. Det slog fire kolbøtter under landingen, men endte helt...
Piloten fik manøvreret flyet ned. Det slog 4 kolbøtter under landingen, men endte heldigvis på hjulene. Tavs lå i bunden med instrumentkasserne over sig. Da han endelig fik gjort sig fri og kravlede ud, var musikerne løbet af sted for at finde koncertsalen. Piloten var gået ud for at finde benzin. Tavs så sig omkring. Det var blevet morgen, og han stod på en hvid mark, der var dækket af sorte, blanke flyler, der klimbrede lysteligt til hinanden. Tavs syntes, at flylerne lignede sorte og hvide hunde, der løb omkring. Flylet trillede forbi Tavs og klaprede med låget til hilsen. Tavs gik hen til et babyflyl for at spørge om vej. I det samme begyndte det at regne. Alle flylerne smækkede omgående lågene i. Kun Tavs nye ven beholdt sit låg op og spillede duet med regnen. Tavs søgte ly under babyflylet. Hernede hørtes lyden meget stærkt. Men pludselig gik det galt. Der sprang en streng, og det lille fly lukkede forsigtigt sit låg og stod og ømmede sig. Da regnen holdt op, åbnede flylerne glade deres låg igen og begyndte at trille afsted. Flylerne kørte afsted, og Tavs kørte med. For enden af marken var en vej, hvor der stod en grænsepost. Det var grænsen til klarinetternes land. Tavs hoppede ned fra babyflyet og vinkede farvel. Flylerne hilste alle på klarinetterne ved grænsen. Ud fra det lille hus ved grænsen myldrede de 3 musikere og løb ind i klarinetternes land. Cellisten råbte til Tavs. Tavs løb efter musikerne. Det var lidt rart at se andre mennesker. Da han trådte over grænsen, opdagede han, at landskabet havde skiftet farve. Det var ikke længere sort og hvidt. Det vil sige, jorden var sort, men træerne, blomsterne og husene skinnede alle som guld. Bladene på guldtræerne lavede lyde, når det blæste på dem. Heldigvis havde Tavs sine solbriller i jakkelommen, for guldet skinnede voldsomt i solen. På gaderne var der tegnet store hænkeruder, hvor landets indbyggere hoppede fra rude til rude, når de skulle frem. Tavs var så optaget af at kigge på de hoppende klarinetter, at han kom til at træde på stregen mellem 6 og 7. Tavs trådte hen i paradis og stod der lidt slukøret. Ja. Tavs trådte hen i paradis og stod der lidt slukøret, uden at vide, hvordan han skulle komme videre. Men hurtigt samledes en masse klarinetter omkring ham og begyndte at danse i ring. Først syntes Tavs, det var sjovt, men klarinetterne dansede vildere og vildere og trængte sig tættere ind på ham, og til sidst kunne han knap få vejret, så den asede og masede klarinetterne i deres dans. Men klarinetterne pressede sig så tæt sammen, at Tavs blev løftet op i luften, og de bar ham hen mod en stor mur af guld. Klarinetterne satte Tavs på jorden og klatrede op på hinanden. Det skulle være satte i stedet for jorden. Klarinetterne satte Tavs på jorden og klatrede op på hinanden. Nogle lagde sig på tværs, andre stod op, så de tilsammen dannede en stige, der stod op ad muren. Tavs fulgte de stigende toner og klatrede op ad stigen. Herfra kunne han se ned i sjælordernes land. På den anden side af muren stod en stige af træ. Tavs kravlede forundret over på den. For foden af stigen stod de 3 musikere og kiggede på et landkort. De 3 musikere trådte et skridt i hver sin retning. Men cellisten havde ikke set en kattekilling, der gemte sig bag hans fod. Killingen skreg, løb op ad stigen
og hoppede op i favnen på Tavs. Tavs kom killingen i lommen, for han skulle bruge begge hænder til at kravle ned. Da Tavs var nået ned, var musikerne forsvundet igen. Mens de skændtes... Nej, det er lige... Da Tavs var nået ned, var musikerne forsvundet igen, mens de skændtes om, hvilken vej der førte til koncertsalen. Men de var væk. Tavs gik gennem landet, der var helt brunt og rødt. Han kom gennem et fyrretræ. Men de var væk. Tavs gik gennem landet, der var helt brunt og rødt. Han kom gennem en fyrretræsskov og nærmede sig havet. Da han kom ud af skoven, kunne han se en masse sjælåer, der så ud til at ligge på stranden og tage solbad. Tavs gik ned til dem. Sjælåerne løftede deres hoveder og flyttede sig ca. 20 cm. Hvor deres hoveder havde ligget, var der snegleformede aftryk i sand. Ud fra skoven kom en shetlandspony løbende og fyldte de fordybninger, sjælohovederne havde lavet med gips. Det ville hesten gerne. Tavs gav den sin madpakke, og hesten løb afsted, mens den gumlede på maden. Men hesten kunne ikke høre ham, den var allerede inde i skoven. Tavs satte sig mellem sjælohovederne og så på, at gipsen i de snegleformede aftryk størknede. Sjælohovederne lå og snakkede med hinanden. Tavs mærkede en kold og våd fornemmelse på sit knæ. Da han kiggede, så han, det var en hel procession af røde skovsnegle, der var på vej til stranden. Tavs følte sig meget langt hjemmefra. Han blev glad, da han så pianisten komme løbende hen ad stranden. Men pianisten hørte ikke efter. Hun trak Tavs hen for enden af stranden, hvor der lå et stort koncerthus. Før Tavs vidste af det, stod han på podiet i en fyldt koncertsal med en dirigentstok i hånden. I salen sad klarinetterne to og to på stolene, flylerne sad på gulvet, og celloerne lænede sig mageligt tilbage i sæderne. Til sidst måtte Tavs slå dirigentstokken hårdt mod nådestativet. Så begyndte Tavs at dirigere de tre musikere. Piloten havde i mellemtiden fyldt benzin på, og efter koncerten fløj Tavs hjem sammen med musikerne. Der var ingen, der havde lagt mærke til, at han var væk. Han gik bare op i seng, helt fyldt af stilhed og musik. Og ud af hans lomme kravlede den sødeste, blødeste kattekilling, der siden den dag altid kunne få ham til at glemme selv den værste ørepine.
Hvad skal vi gøre? Vi kan da ikke tage afsted uden en dirigent. Men det var da dig, der skulle ringe. Der er jo vores dirigent. Følg med, følg med. Lad os stemme om det. Undskyld. Det må du meget undskylde. Men hvem var det egentlig, der skulle ringe til dirigentbyrået? Undskyld. Det må I meget undskylde. Men se, der er jo en. Kan du dirigere? Hvor bliver du af? Vi skal spille nu. Fint! Kom du bare med! Vi skal ud og spille en stor koncert. Vi skal til venstre. Nej, til højre. Vi skal til venstre. Jeg mener til højre. Lige ud. Du vender kortet forkert. Nej, det er rigtigt. Vi skal til venstre. Lige ud. Hvad skal vi gøre? Vi kan da ikke tage afsted uden en dirigent. Men det var da dig, der skulle ringe. Der er jo vores dirigent. Følg med, følg med. Lad os stemme om det. Undskyld. Det må du meget undskylde. Men hvem var det egentlig, der skulle ringe til dirigentbyrået? Undskyld. Det må I meget undskylde. Men se, der er jo en. Kan du dirigere? Hvor bliver du af? Vi skal spille nu. Fint! Kom du bare med! Vi skal ud og spille en stor koncert. Vi skal til venstre. Nej, til højre. Vi skal til venstre. Jeg mener til højre. Lige ud. Du vender kortet forkert. Nej, det er rigtigt. Vi skal til venstre. Lige ud. Ved du, hvor bagagerummet er? Jeg har aldrig fløjet sådan et fly her før. Der er altså et eller andet galt. Jeg tror ikke, der er mere benzin på. Jeg bliver nok nødt til nødlande her. Ved du, hvor bagagerummet er? Jeg har aldrig fløjet sådan et fly her før. Der er altså et eller andet galt. Jeg tror ikke, der er mere benzin på. Jeg bliver nok nødt til nødlande her.
Vi skal da ned og have hus på. Her i landet er vi mange boligløse snegle, så celloerne laver huse til os med deres sneglehoveder. Til gengæld gnider vi harpiks fra fyrreskoven på deres drenge. Det kan det godt være, at man bliver lidt rundtosset, men til gengæld er vi aldrig langt hjemmefra. Vi skal da ned og have hus på. Her i landet er vi mange boligløse snegle, så celloerne laver huse til os med deres sneglehoveder. Til gengæld gnider vi harpiks fra fyrreskoven på deres drenge. Det kan det godt være, at man bliver lidt rundtosset, men til gengæld er vi aldrig langt hjemmefra.
stuene, hvor far og mor. Amadeus, har du set mor? Ludvig, hvor er far henne? Men jeg har så ondt i ørerne. Sikke stille er jeg. Hvor man al stillheden kommer fra. Hvor skal vi egentlig hen? Hvad siger du? Prøv at sige det på den måde. Dag med dig. Står jeg i vejen? Det må du meget undskylde. Så prøv at sige det. Hvor er jeg egentlig hen? Ved du, hvor koncertsalen er? Og er jeg så langt hjemmefra? Er det okay, jeg sætter mig op på dig? Hvad har jeg nu gjort? Lad mig være. Hold op. Slip mig. Lad mig være. Sæt mig ned. Hey, vent på mig. Hvad laver I? Bliver I brune? Vil du have et stykke rugbrød? Kan du prøve at kalde mere? Jamen, men du har jo slet ingen hale. Og en gang til. Hov, hvad er I for nogen? Hvor skal I hen? Bliver man ikke svimmel af at bo i et sneglehus? Bliver af? Hvad skal I spille? Men hvad skal vi spille? Dune, hvor far og mor? Amadeus, har du set mor? Ludvig, hvor far hen? Men jeg har så ondt i ørerne. Sikke stille er jeg. Hvor man al stillheden kommer fra. Hvor skal vi egentlig hen? Hvad siger du? Prøv at sige det på den måde. Dag med dig. Står jeg i vejen? Det må du meget undskylde. Hvor er jeg egentlig hen? Ved du, hvor koncertsalen er? Og er jeg så langt hjemmefra? Er det okay, jeg sætter mig op på dig? Hvad har jeg nu gjort?
Lad mig være. Hold op. Slip mig. Lad mig være. Sæt mig ned. Hey, vent på mig. Hvad laver I? Bliver I brune? Vil du have et stykke rugbrød? Kan du prøve at kalde mere? Jamen, men du har jo slet ingen hale. Og en gang til. Hov, hvad er I for nogen? Hvor skal I hen? Bliver man ikke svimmel af at bo i et sneglehus? Bliver af? Hvad skal I spille? Men hvad skal vi spille? Grrrr.